på, at de har sendt deres profilbillede fra Facebook ind til os. Ja. Og så er det faktisk allerede begyndt, kan jeg se. Nej. Så begynder jeg bare med den her i stedet for. Så var jeg nødt til at løbe alle sammen. Okay, det er fint nok. Jeg begynder lige med den her, fordi så kan alle høre mig, fordi jeg har mikrofon deroppe og sådan noget. Og så kan folk også høre mig ude på den anden side. Men det går ud på, at de forskellige nordmænd, for eksempel, hvad med det her, det er Tina. Vi kan så ikke se så meget Tina desværre, fordi det er lidt skævt billede, hun har sendt ind til os nu. Hun har nogle pæne fødder. Hun har sendt et billede ind til os, og så er de nordmænd, der går, eller undskyld, nu røvler jeg rundt i det, de danskere, der går forbi ude i den ene side. Nu skal I passe på, at I går forbi på den danske, i den gode side, I skal give forbi på, nu det var så for sent, at noget lige at redde den. Men det er ligesom, når man trykker på synes godt om-knappen, der sidder på Facebook, så kan man synes godt om de forskellige nordmænd. Og så hvis vi er rigtig heldige, så vinder de en tur til Danmark, til en tur til København. Og hvis vi synes rigtig godt om hendes fødder, som hun har lagt op til os, så kan vi så være heldige, så kommer hun en tur til København, hvis hun vinder turen. Og så hvis vi er rigtig heldige, så får vi den bonuseffekt, at vi måske møder hende på gaden, så kan vi sige, at jeg har set dine fødder på storskærm i Tivoli. Hvor smart er det? Ikke lige. Så har vi så Roger, som også har sendt et billede op. Det har vi faktisk set før i dag, det der. Så det kan faktisk godt være, at Roger er en anden person, og så er den person, som har sendt den op før, så har vi set før. Men nu er der heldigvis... Undskyld, hvad? Du ikke kender manden. Jamen, det kender manden. Når ikke aner, hvem det er. Det er fuldstændig lige meget, det er nordmand. Vi kan for det mest godt lide de hyggelige nordmand. Nej, det behøver man heller ikke, men det godt skal man komme til. Her har vi for eksempel... Undskyld, hvad? Nej, I behøver ikke trykke på knappen. I skal bare stå på den rigtige side, eller gå over til den rigtige side. Så kan I synes godt om på den måde. Og hyggelig Ingevild her, hun har sendt et billede op, hvor det er en rigtig sød norsk ung jente, som har sendt sit Facebook-billede ind til os, hvor at man kan se, hun sidder og smiler, hun sidder rigtig og drømmer om at komme tur til København. Og hvis vi synes godt om Ingevild, søde Ingevild, så får vi 9 stemmer til hende, og nu skal jeg nok flytte mig lidt. Og her har vi Sanna igen. Sanna, som er slakker Sanna, som bare giver den gas med musik, kan vi se. Hun synger, så det stråler efter. Og hvis vi synes godt om slakker, og vi synes godt om Sanna, så kan vi få hende en tur til Danmark. Og hun er rigtig, helt selv rigtig gerne en tur til Danmark, fordi at hun ligner en, der godt kunne trænge til en dansk øl efter alt det musik, hun går og synger. Hvad nu end jeg siger. Hun fik 14 stemmer, det er jo fantastisk, alle dem, som har stemt over, bare ved at gå herude siden og ved at stå her foran, som alle sammen stemmer. Og så har vi Ernst. Ernst, han er en sjov lige før. Ham kan du ikke lide, hva'? Og det kunne da være meget sjovt for besøg af Ernst. Vil jeg da mene. Ernst, han ligner sådan lidt en hyggefætter. Og en sjov fætter, nu skal jeg sige det rigtigt, for vi har også norske seere jo. Og på norsk, så betyder sjov, det betyder gøj. Og jeg er helt sikker på ham her, han har det rigtig gøjt, men han fik 4 stemmer på. Folk, der var der stod over på den ene side, det var lidt ærgerligt, men det var også lidt vanskeligt, når man står i sådan en stor dragt. Og nu kommer der masser, og nu skal I passe på, at den går den rigtige vej, fordi det skal helst omkring på ja-siden, hvis I synes godt om de forskellige nordmænd. Og så har vi Andreas. Ham, ja, overstem på drengen. Og jeg er helt sikker på, at Andreas har rigtig, rigtig gerne en tur til København, fordi han ligner en frisk, glad dreng, som synes godt om dansk øl og dansk smørbrød. Og han fik 22 stemmer, det var helt fantastisk på, at han fik det her. Så har jeg Andreas, det var fantastisk. Og så har vi Elisabeth. Elisabeth, du har noget farligt hår. Jeg ved ikke helt, hvad I mener om det. Men de fleste af jer synes heldigvis godt om det. Og hvis I stemmer, hvis I synes godt om Elisabeth med det farlige hår, så er hun måske heldig at vinde en tur til København. Måske kan hun komme til København for at se julemarkedet herude i Tivoli. Hun fik 4 stemmer af folk, der stod herude i siden. Det er faktisk rimelig godt klar med det farlige hår, hun havde der. Og hej Elisabeth, tak for stemmen. Eller tak for billedet. Her har vi Magne, som har sendt sit billede ind. Og han vil helt sikkert også rigtig gerne en tur til København. Han smiler ikke så meget, men jeg er helt sikker på, at han ville få smilet på, hvis der var sådan, han vendte en tur til København. Og kom ned og så alle de hyggelige, dejlige mennesker, der står hernede foran. Og egentlig, hvis I har lyst til, så kan I vinke til Magne ved at gøre sådan her, fordi han sidder sikkert helt sikkert og ser på det live der. Det er ikke sikkert, at Magne kan se det, for det er lidt mørkt lige nu. Men, og så har vi ven. Der står Roger. Han har også sendt sit billede ind. Han er lidt en frisk norsk gut, som jamen, farvel og tak for mange, hvis jeg nu kunne sige det rigtigt, nu har jeg snakket hele dagen. Mange tak for stemmerne. Det var fantastisk, at I ville stemme. God aften.